Hej og velkommen til Sanne Ville Family, Sannes hyggehjerne. Så blev det mandag, og vi skal ikke glemme hyggen. Vi starter med at vende kalenderen. Og i dag er det som sagt mandag, og det er en påskedag i dag, og det er faktisk den 5. april. Det er faktisk meget Thomas' månedsdag i dag. Så det er dejligt. Ja, det er også sådan, at pigerne er sover også Holly, vores barnebarn er Holly, og jeg fandt lige på, nu de skulle hjem med pigerne, om ikke jeg lige skulle lave et påskebord. Så vi lige en sidste gang kan fejre det påske, og det er iskoldt udenfor, de har låst sne, så hvad er bedre, når hygge sig indenfor med lidt påskefrokost. Og det er det, der er så dejligt ved Nadia, at de også bor i Jyllinge. Man kan bare være spontan og sige, hvad har du noget pålæg? Jeg har noget pålæg. Skal vi ikke hurtigt lige smelte en fælles påskefrokost frem på bordet? Og det er det, vi skal i gang med i denne her video. Så se endelig med nu. Ja, lige nu er der ikke sket så meget andet, end jeg har nogle tulipaner her. Jeg har puttet nogle påskegrene ned i går. Og så nu vil jeg gå i gang med at gøre klar til et påskebord. Og det bliver ikke helt vildt stort. Det bliver bare lige, hvad mig og Nadia har pålæg. Det vigtigste er, at vi er sammen, og vi lige fejrer den her påskemandag. Så kom dækservietterne på. Og hvad så, Fluffy? Skal du også lige sige hej? Hva? Og Mila og Carla. Alle vores tre hunde kommer for at sige hej. Carla, jeg håber ikke, du er dem væk de andre. Ej, Carla, du bider ikke Mila i øret. Carla, vær lige sød. Nå, nu slikker du hende. Ja, I skal være søde ved hinanden, ikke? I skal være søde ved hinanden. Ja, det skal I. Det er også godt, I leger sammen, men I skal være søde hundebasser. Ikke? Også Mila. Alle sammen skal være søde ved hinanden, ikke? Ja, det er I også. Så meget glæder hinanden, ikke? Ja. Hvad laver du, Carla? Hvad laver du, Carla? Hvad laver du? Har I en anden leg kørende? Jeg tror altså, de har en anden leg kørende. Det kan jeg se. Nå, men indtil videre ser påskebordet sådan her ud. Og jeg har puttet et lille påskeæg på hver tallerken. Og ja, taget lidt påskeblomster derhen. Og jeg tror faktisk også, jeg går ind og henter nogle af de påskeæg, som Sofia har pyntet for at gøre det ekstra påskeagtigt. Sofia har lavet de flotteste påskeæg, hun selv har dekoreret. Så jeg tænker på at lige at pynte lidt op med dem, fordi det tror jeg bare, hun vil synes er hyggeligt, at jeg bruger dem. Sådan så der lige kommer lidt ekstra pynt af Sofias. Tror jeg egentlig bare, hun vil synes er dejligt. Og i år har jeg slet ikke haft tid til at hente påskekassen frem. Jeg plejer jo ellers at gå rigtig, rigtig meget op i alle traditioner og pynt. Og nu synes jeg ligesom, det er for sent nu, det er anden påskedag i dag. Det skulle jeg nok have tænkt på lidt før. Så ja, vi når også med det påskepynt, vi nu kan trylle frem her. Så kassen med påskepynt kommer ikke op i år med den. Det gør den til næste år, så må jeg være lidt bedre tid til det. Og jeg synes det også, det stadigvæk er ret påskeagtigt nu bordet. Nu skal der også være plads til pålægget. Nå, Thomas, hvad synes du om påskebordet? Wow, det er fint. Det er godt. Du har brugt Sofies æg der. Ja, jeg håber, hun bliver glad for at se det. Og må jeg se den fine bluse på i dag? Ja, ja, ja. Er det ikke Among Us? Jo. Åh, hvor er den fin. Det er og hvilken dag er det i dag? Det er vores månedsdag. Det er vores månedsdag, og den fejrede vi også i går aftes. Ja, det var hyggeligt. Det var hyggeligt. Ja. Jeg tror også, jeg lige lukker hunden ind, skal. Ja, god idé. Så kom dog ind, lille Fluffy. Hvor er det koldt derude, skidt. Hvor er det koldt derude. Ej, det blæser altså også godt i dag. Det gør det altså. Spændt på, om der kommer sne her. Og jeg følger en, der bor i Jylland, tror jeg. Og hun har altså lagt en story op, hvor hun havde sne i hele haven. Og nu er det jo låst sne hele ugen, så jeg er lidt spændt på, om vi får sne herhjemme. Lidt mærkeligt, når vi er i april måned, men det er jo sket før i mit liv, at jeg oplever sne i april.
Nu sidder jeg lige her og slapper lidt af og tænker over, hvordan det kan være, at jeg aldrig fik påskekasserne frem, og de står nede i kælderen. Hold op med at gø, Milla. Kan du lægge dig over? Lige så snart de hører, når naboen er larm, så starter gøreriet. Så jeg prøver lige at opdrage vores hunde til at lade være at gø. Jeg elsker små hunde, men de har da altså meget med at gø og pusse op og tro, at de er nogle værre rottweilere, hvilket de jo overhovedet ikke er. De har et stort ego, de her små hunde. Men nok om det. Jeg sad bare lige og tænkte, hvordan det kunne være, at jeg ikke sådan havde fået påskekassen op. Men jeg tror, det var fordi, vi har fejret Sofias 9-års fødselsdag, og selvfølgelig købt så meget pynt. Nitaler, balloner, samtiner, og jeg så kom efter dig. Og jeg tror bare, det her pynt, som vi også pyntede op dagen før, det har fyldt rigtig meget. Jeg går jo meget op i børnenes fødselsdage, og ja, så jeg tror, jeg kom helt væk med det der med at pynte op til påske, men nu fik jeg da gjort det lidt, og det var dejligt. Fordi jeg går som sagt meget op i de her højtider. Det plejer jeg i hvert fald at gøre. Nu skal I prøve at se noget rigtig sjovt. I hørte lige hundene lige før, hvordan de kan gø, når de hører den mindste lyd udenfor. Nu vender jeg lige kameraet, fordi 2 minutter efter kan der være helt stille i huset, og nu skal I se, hvor sødt de ligger og sover. Og nu skal I se, hvordan påskebordet ser ud nu. Nu er der kommet lidt gulerød på bordet. Det kan børnene godt lide. Og jeg prøver lige at gemme robot til morgen, så jeg kan smøre Malle og Fias madpakker i aften. For jeg orker ikke lige, hvis jeg skal ud og handle i dag. Det vil jeg gerne vende med til morgen. Så lidt smør, så er der lidt leverpostej, salt, kød, karrysild. Du ved, hvis man lige vil lave sådan en dyrelægen. Det smager jo dejligt med rå løg og skyr. Eller ikke skyr, men sky. Og salt kød. Nej, du skal altså lade være at gå og gø, skat. Ikke? Du skal altså lade være. Du er så cute, Fluffy, men lad være at gå og gø. Ikke også? Mor orker simpelthen ikke at høre, at I gør sådan. Vel? Nej. Nej. Det orker mor altså ikke at høre på. Vel? Nej, nu kommer de også lige om lidt. Malle og Fia kommer hjem om lidt. Hey. Så tror jeg, det sidste lige kom på bordet, og så det ser sådan her ud på påskebordet. Rå løg og tomater. Altså, især Sofia elsker tomatmad med rå løg. Vi skal faktisk have noget ost ind, hvis vi har ost. Det kan de også godt lide under. Nej, ikke gå og gø, skat. Så er resten med brød, og der er rugbrød nede i bunden. Jeg ved simpelthen ikke, hvor min brødkurve er henne. Igen lidt tomater, rå løg, og så herover har jeg vist lidt karrysild og leverpostej. Og så tager Nadia lidt pålæg med, hvad hun nu lige har. Ja, så bliver det da en hyggelig lille påskefrokost, ikke? Ja, det gør det da. Det gør det. Kan I gå og lægge jer? Og lægge jer. Og lægge jer. Jeg er lidt opdragende af I. Nej, nej, nej. Og lægge dig. Og lægge dig. Sådan. Nej, nej, nej. Det betyder nej. Simone har, vores datter Simone har lige skrevet, det er snestorm. Og hun bor i Roskilde, meget tæt på Jyllinge, hvor vi bor. Så lige om lidt kommer snestormen sikkert her til Jyllinge. Det er helt vildt her i april. Men det er som sagt ikke første gang, jeg oplever det i mit liv. Jeg har oplevet det før som barn, kan jeg huske, hvor der også snede omkring påske. Men ja, jeg gider ikke rigtig sne i april måned. Der vil jeg bare forår. Altså, jeg gider rigtig godt sne ellers i november, december og januar. Men lige så snart vi når sådan april, så vil jeg forår og sommer. Men sådan er det. Vi må få det bedste ud af det. Ja. Kunne jeg høre dem, så jeg tror, de kommer op af vores lange indkørsel lige om lidt. Jeg synes, jeg kunne høre dem. Ja, Simone siger, det sneer, men det sneer altså ikke her endnu. Men jeg håber snart, de kommer, for det er iskoldt at stå og vente. Nu kan jeg høre nogen. Hej, Sofia. Har du også fået min fisk? Ja, har du savnet os? Ja. Det var ikke taget mit hår. Det er dejligt. Hej, Malle. Må jeg lige se. Har du blå tænder? Har du fået tyggegummi? Har du savnet, mor? Hej, Holly. Har du dukket lige hvad med? Ej, hvad er det for noget? Ej, det er ikke balloner og sæbevand. De har taget sæbevand med og balloner. Ej, det tror jeg altså ikke. Nå, det ligner det. Mamma, det er fidget toys. Er det fidgets? Nej.
har det. Ej, der er min taske i også. Ja, det har du, skat. Hej nu, det var det en god idé, jeg fik. Hej nu, det. Hej. Ja. Så nu, det. Var det ikke meget god idé, at I fik kom? Jo. Hold da op, jeg har altså også den. Så kommer ikke til at mangle noget. Hvor lækkert. Simone sætter os næste år på Roskilde. Nå, jeg har kun set et par snukke indtil videre. Og vi skal alle sammen ud og vaske hænder. Ja. Inden vi ruder på pålægge. Tak. Jeg har ligget på stranden. Ej, nu snærer det seriøst, Thomas. Hvad siger du noget af det? Jeg har altså engang ligget på stranden i 21 grader i påsken. Ja, men nu kan du gå og lave en snemand. Var det en uge siden, der var det 19 grader? Ja. Ej, hvor er det vildt. Det snærer. Vil du klippe den her laks op, Nadia? Jeg forstår virkelig ikke vejret. Vi kan også lægge den på en tallerken. Jo, jo, jo. Carla vil altså hygge med dig. Prøv at se, hun kommer med barnet. Nu gik hun. Hvad er det så? Mor, hvad gør vi ikke miste ud? Jeg har fået sat tavlen op, Sofia. Mor, ja? Vi siger altså, at vi ikke kan miste ud igen. Kan man ikke? Nej. Jeg brugte bare mit ærm. Fordi jeg lige skulle have det dobbelt ven der. Mor, kan vi ikke miste hele ud? Ej, jeg har da gjort mig umage med alfabetet. Men altså, mor, det her, det vil jeg gerne. Og alfabetet, hvor jeg gider ikke have det andet. Så visker vi det ud. Og det var så Sofia 9 år. Ej, prøv at se. Man kan godt, men vi kan også tage en våd, så vi hjælper, hvis det er bedre. Skal vi det? Ja. Men det er flot, ikke? Med en ny tagbag der. Hvor er det de her kan du tage om? Ja. Nå, okay. Det er små kridt, hørt med dem, men vi skal lige ind og spise nu. Hvor er det sneer nu? Det mener jeg. Kan I se det? Ja, ja. Prøv lige at holde det lidt mere stille og roligt, så kan I se, der er altså snefnug derude. Det er men tusind tak, fordi I er med på den her video. Nu vil vi have nogle børn, så vi kan få... Hygge også med noget påskefrokost. Tak fordi I så med.